12. november på Kansas City kommer der død, død og ødelæggelse forbi. Når vi i Gurldörl spiller sammen med Taker, Awake the Lights, Ferryman og Under the Blood Oak. Du skal komme, fordi det bliver godt, fordi det bliver blodigt, og fordi der er øl i spandevis. Therapy er i gang med at rive ud til dit røvhul, og vi går på om en time, så kom og giv den gas. Woo!